gerne se på nogle tomater. Hvad? Jeg siger, jeg vil gerne se på nogle tomater. Toyota'er? Nej, tomater. Tomater? Vi sælger ikke tomater. De behøver ikke være danske. Hvad? Jeg siger, tomaterne, de behøver ikke være danske. Vi har ingen tomater. Vi handler ikke med den slags, det her. De må gerne være italienske. Hør nu her, det her er ikke nogen grøntforretning. Vi sælger biler. Det er en bilforretning. Dyt. Hvordan i alverden skulle vi kunne sælge tomater? Fra Grøntorvet. Ja, de kunne købe dem på Grøntorvet, ligesom alle andre. Hvorfor skulle vi købe tomater, når vi sælger biler? Ja, for at sælge dem selvfølgelig. Hvad ellers? Folk kommer sgu da ikke ind i en bilforretning for at købe tomater. De vil altså ikke sælge mig nogle tomater. Nej, fandme nej. Jo, hvis jeg havde haft nogen. Men vi har ingen tomater. Ligner det måske en tomat? Har de måske nogensinde set en tomat med automatisk gear og soltag? Nej, men... Jamen, de kunne godt tænke dem at drøne rundt i en åben tomat. Men med fire hjul og lædersæder. Nej, bare helt almindelig. Bare helt almindelig. De kunne godt tænke dem at drøne rundt i en helt almindelig tomat. Hvis de gerne vil have nogle tomater, så skal jeg nok skaffe dem nogle. Jeg vil overhovedet ikke have deres forbandede tomater. Det er en bilforretning, og det her, det er en bil. Det er sådan en lille... Ja, Hilmar. Og hvis jeg nu lover dem at skaffe nogle tomater, som de kan sælge jer, vil de så love mig ikke at være ked af det mere? Jeg gør alt, hvad de siger. Bare de gør, det går deres vej nu. Ja, men lige et øjeblik. Jeg har ikke hjælp om to. Det er jo en bil, det er en lille... Goddag. Jeg ville gerne se på... Ikke nogen tomater, vel? Hvad? De vil ikke se på nogen tomater, vel? Tomater? Ja, for vi har ingen tomater. Vil de gerne have nogen tomater? Nej! Værsgo, har en pose dejlige røde tomater, som de kan sælge af. Værsgo! Skulle de også have tomater? Tomater? Nej, bestemt ikke. Jeg kunne da ikke drømme om at købe tomater i denne her forretning. Nej, jeg skulle bare have et par strømper til min kone.